Løjsa, så idioten har kraftedeme igen. Ja, han er så. Det er nemlig tid til en unboxing. Ja, nemlig ja. Det er nemlig tid til sådan en unboxing. Og det er sådan lidt sjove ting som denne her. Den anden fra Sport 24. Og så har vi også sådan en her til at slutte del af med. En isvaffel. Yes. Så, vi starter lige først det, der det hele handler om, den her unboxing. Og Luca, han sidder bare og glor mærke på mig, som om, at jeg er fuldstændig blæst. Men det er sikkert også, det kan jeg ikke gøre for. Det er medfødt. Ja, sådan det. Så rykker vi lige lidt den her sjoveren her. Og hvad har vi her? Hvad har vi dog her? Her har vi en, det ligner en t-shirt. Jeg ved, hvad det er for en t-shirt, hva'? Det er en dobbelt unboxing. Den er rød, som I nok kan se. Ja. Det er ikke Vejle Boldklub, det er jeg sikker på, det ikke er. Det er noget større end Vejle Boldklub. Der er lidt ud i sådan en rigtig fin rød farve her. Ja, vender vi lige om i gang. Det er Nike. Og det er Liverpool. Yeah! Det er samme sager, hva'? Liverpool spillertrøje for 22-23 sæsonen. Ja, det kan noget. Det er lidt stor i størrelsen, men er fanden. Så er også plads til mig ind i den, som man siger. Og ja, så er det lige det herlige sag her. Det koster, ja, 700 kroner. Man kan sige, at mig og fodboldtrøje, det kan nok blive dyre med tiden. Jeg holder op. Tænk sig i gang, hvis ens løn var fuldt med den her hastighed, som ham spillertrøjen har. Hold op. Så skal vi lige have sådan en her. Nu kan jeg ikke huske, hvad det var for en is, men sådan en eller anden form for isvaffel. Jeg tror stadig, det er en top hat som isvaffel. Yes, sorry. Ja, jeg skal lige se en gang. Det er så lidt knæst. Rivans, den er ødelagt. Jeg vil have den byttet. Nej, det får jeg sgu nok ikke lov til. Jamen, den smager godt. Der bliver også en prøvesmagning. Sådan en top hat isvaffel. Fra Premiere Is. Den får jeg sgu lige 6 ud af 6 vaskebjørn. Og det var sådan set det for den her unboxing. Og prøvesmagning. Til vi ses igen. Så vil jeg lige sige, at jeg streamer på twitch.tv/slaggerdj og twitch.tv/slaggerfrom.dk. Så som altid, happy streaming, og husk at like og subscribe. Hej hej.